Freak Show on The Voice. Mine bryster, na-na-na. Tænk hvis de var større end de er, na-na-na. Jeg har ondt i hovedet, og min feber den er høj. Ingen lyst til sex, det er noget rigtig møg. Og hvad skal jeg dog gøre, for at mine bryster bliver større? Jeg er træt af at bruge push-up. Nu siger jeg kraftedeme stop. Nu skal du høre, hvad du skal gøre. Spis chokolade, til du skammer dig. For chokolade, det gør dig glad. Og så er det slut med at bære flad. Hvor er jeg glad? Jeg spiser aldrig mere mad. Har lyst til sex, og ikke kun med min ex. Marabu, na-na-na, og en holy bar i min mund, na-na-na. Jeg spiser toffee til den dag, hvor jeg dør. Hvad betyder det, at min røv bliver større? Nu er jeg fri, ikke mere mukkeri. Jeg er så fri, og glad og liderlig. The Freak Show on The Voice.